den med, har du lavet en video? Jeg har lavet en, inden du kom hjem. Ja, men det er fordi, at hvis jeg ikke var på videoen, så var jeg altså fødselsdag. Ja. Og så skal jeg spørge, men nu skal jeg fortælle jer. Og ved I hvad, hvor mange piger der var? Nej. Vi var 16 piger. Hold da op, 16 piger til fødselsdag? Nej, to store drenge. Hold da op. Og så var der også to voksne. Nej, fire voksne. Det lyder som en rigtig sjov fødselsdag. Og nede i kælderen, så var der en discofest. Ja, det var en discofest. Der var en discokugle, og så var der sådan noget lys, og så var der sådan en fjernbetjening, og så kunne man sgu ikke, og så kom der røg. Kom der røg, mens I dansede? Ja! Ej, det er da sejt. Det kunne også være os, der boede. Ja, og ved hvad? Mm. Og så spiste vi. Sofia, du skal ikke lige lægge og sparke der til mig. Spiste aftensmad nede i kælderen. Hvad fik I til aftensmad? Nachos og pandekager. Nej, nachos. Ej, og madpandekager. Det elsker du, Malle. Ja, det er sådan noget. Men så kan det jo være, at du så går ud i køkkenet og fortæller far, at du har fået aftensmad. Jamen, det har jeg sagt, da vi... Okay, fordi far er jo ved at lave mad nu. Jeg må Sofia lige gå ud og sige det. Fordi jeg vil sætte i bil. Nå, jeg tror, Carla savnede dig. Var der også en hund der, hvor du var til fødselsdag? Ja, der var sådan en sort chihuahua, og den hoppede op i hovedet på mig og slikket. Nå, så det var en sjov fødselsdag? Ja. Yeah. Kunne de godt bruge de gaver, du havde med? Ja. Yeah. Det var godt. De var ikke for store til gaverne, hvad? Mm. Jeg er lidt i tvivl om, hvad jeg skulle købe til dem. Nå, jeg tror, Sofia savner dig, Malle. Men hun klæder altså hunden. Jeg tror, du skal kramme Sofia. Jeg tror, hun prøver at sige, at jeg har savnet dig. Ja, jeg gør det for hunden. Du har da også savnet Malle. Du kan da ikke savne hunden. Hun er nok ked sig lidt i dag, med, if hun plejer jo at have dig at lege med. Klokken 2.14 plejer du at være hjemme. Og nu er klokken 18, før Malle kom hjem. Eh? Du kan også fortælle Malle, hvad du har lavet i dag, Sofia. Det var så til wow. Nå, det er godt, du hygger dig til fødselsdagen. Det er mange timer, du har været væk hjemmefra. Er du ikke træt, Malle? I har min æs. Ej, Sofia, du kan da ikke redde på mit ben. Fortæl Amalie, hvad du har lavet i dag, Sofia. Jeg har gynget. Ja. Og så har jeg hoppet på trampolin. Ja. Det er det eneste. Ej, du hjalp dig også lige med at holde øje med Carla, da jeg spulede terrassen. Ja, ja. Jeg spulede hele terrassen. Derude, alt det der gamle edderkopsspænd og sådan noget, har jeg spulet med vand, så der er helt rent til i morgen, Malle. Og så skal jeg male bordet hvidt derude, og jeg skal male plankeværket hvidt, og så har jeg købt... Har du fortalt, hvad posten kom med i dag? Den kom med bryster. Bryster, du pjatter, Sofia. Den kom... Nå, ja, det er rigtigt. Det var Karsten fra Vedbæk. Det var så sødt. Lad lige være, Sofia, at komme med det. Nej, der kommer nogle, hedder det, søgræstæpper. Ja. Det er sådan nogle, man havde gamle deroppe i sommerhusene, man kunne gå ud på terrassen. Og ved du sådan nogle tæpper, der godt kan tåle fugt. Og ved du, det gør skade dernede, kan og mor, ved du hvad? Nej. Han fortæller. Sofia, sæt dig lidt over, fordi der er levende lys herovre. Min mand, han, altså, faren til... Dine, eller til Sofie G. Han fortalte nogle historier. Ej, hvor sjovt. Hvad fortalte han? Han fortalte en uhyggelig, men vi blev ikke skamt, fordi at han sagde, at der var engang en kanin, og den var nuttet. Kig lige på mig, når du taler. Og den var helt hvid, og så sagde han, at den mødte en elefant, og så blev de gode venner. Men så var det, at han sagde, at det var en dræber kanin, og så spiste den elefanten, og så nå, okay. Det lyder som en rigtig sjov historie. Det lyder som en rigtig sjov fødselsdag. Der var to fra Amalies klasse, der havde slået fødselsdagen sammen. Så der var to piger, der holdt fødselsdagen sammen. Det var Sofie G. Ja. Det var godt, det var en sjov fødselsdag. Også lang tid, du var væk fra klokken 14 til 18, så vi så dig slet ikke efter skole. Kom de og hente jer op på skolen? Ja, klokken 2. Sofia, jeg gider ikke, når du ligger sådan. Leg en ordentlig leg med Amalie, ikke også? Hvorfor leger jeg ikke smørklat med Carla? Kunne det ikke være sjovt? Synes du ikke, møblerne er fine, de nye, Malle?
Sofia, du keder dig i dag. Kan I ikke lege lidt sammen, Malle? Det kan vi godt, hvis hun lige hvis ikke du er alt for træt. Ja. Det er faktisk lidt mærkeligt. Ved du, at Sofia slet ikke spille på iPad i dag? Det gider hun næsten aldrig. Hvorfor vil du ikke spille på iPad i dag, Sofia? Det plejer du da godt at kunne lide. Nej. Og ved du, hvad dato der er i dag, Malle? Fredag. Det er fredag den 13. Har I snakket om det i skolen? Ja, og så sagde de, at fredag den 13. Det var den dårligste dag. Ja, det kan bringe ulykke, men det tror vi ikke på, vel? Kom, hvis man er overtroisk. Mor synes altså, det har været en god dag, når man ser på mine møbler, jeg har fået i dag. Ja, så synes jeg, det har været en god dag. Der kommer en guitar, der smager over. Sofia, ikke så pjattet. Det er ikke så sjovt. Nej, men hvad er klokken, Malle? Tror du snart kommer Disney Show? Ja. Du kommer desværre ikke. Det kommer nu. Men I skal da se Disney Show, ikke? Jeg fik slikbrød. Må jeg se den? Ja, ja. Har du den med hjem? Ja. Den, du fik til fødselsdagen, fik jeg slikposerne lige inden I skulle hjem? Ja, vi fik dem, når det var snart, så at vi skulle hjem. Så var det, så kom det, og så kom det. Så må du hen slikke posen og vise os, hvad du har fået. Så tager jeg lige et glas af mit rødvin, og det er fredag, tager Thomas og jeg som regel et glas rødvin. Og det er også en Riviera Mason glas, der står vin. Er det ikke sødt? Og jeg sad faktisk her og læste min bog, så kom Sofia ind med en blomst. Det var sødt. Så. Nu er Thomas vel og aftensmad. Jeg synes, det er lidt ærgerligt, at der ikke kommer X-faktor. Men sådan er det. Må jeg tage din stemme? Det er lige må jeg se, hvad du fik til fødselsdagen? Det er også. Okay. Ikke pjat så meget, Sofia. Må vi se, hvad du fik? Noget af det har jeg spist. Okay. Jeg har spist sådan nogle karameller. Ja. Jeg har så bumperne hen. Det er nogle meget søde poser, hva'? Og så har jeg taget nogle. Ja. Det er min yndlings. Og så har jeg også nogle vingummi. Og så har jeg nogle chilis. Så er det meget godt ud. Må jeg lige sidde her, så kan du lige stoppe, Sofia? Og så har jeg sådan en grøn chilis. Det er noget grøn. Og så fik jeg sådan en kommet ud. Hvad er du sød, du deler med Sofia? Og, og så fik jeg også en cola. Det var nogle gode slik til. Og så har jeg fik sød, og så flere. Hvad må Sofia smage? Men det er ikke med så langt. Okay. Så har jeg også lidt fredagsslik, for ved I hvad, jeg har så glemt at købe fredagsslik. Jamen, så har jeg også en skumstuk. Men vi har altså også noget slik over krukken. Og cola. Og vi har også flæskesvær. Og vi har isbjørne i, sidder det ikke det? Jo, og så har vi også en spejl. Så meget. Og så er der også det var da nogle gode ting. Den er næsten på. Nå, så må jeg også lige sige farvel, ikke? Det var jeg fedt. Så er der sådan en. Det var en stor, fin slikpose. Det synes jeg. Det lyder altså som en rigtig god fødselsdag. Nu har jeg taget det hele. Så hold om Sofia og siger hej hej. Hej hej, tak for det, Sofia.